velkommen til nyhederne. Nye farlige piller florerer rundt i Horsens og Odder. Flere falder i fælden med de farlige piller. De såkaldte krydserpiller er blevet et hit blandt de unge, især i Horsens, Odder og omegn. Og nu sender vi ud til vores reporter Nicoline Nordenhoff, der er ude og snakke med en ekspert. Okay, hvorfor er de her piller så farlige? De er farlige, hvis vi snakker om Rivotril, dem der er i omløb pt. I Horsens og Odder, som er en gruppe piller, der er stærkt vanedannende, meget beroligende, ofte bruges i psykisk sygdom. Så kan det gå hen og påvirke dit åndedræt, så du får åndedrætsbesvær, og i værste tilfælde står du med at trække vejret. Så du går hen og dør af den. Som regel så vil du få et blackout, så du heller ikke kan huske det om morgenen. Så det er rigtig farligt at rende rundt og være meget påvirket af noget, og ikke vide, hvad man laver. Og nu skal vi videre til noget helt andet.